Hej, god eftermiddag. Så har klokken passeret 13, og vi er klar til at gå i gang med en af dagens events her. Så jeg vil gerne på vegne af hos Andersen Capital byde velkommen til den her gennemgang af regnskabet for første kvartal 2022 fra Better Collective. Mit navn det er Rasmus Køjborg, og med mig i dag der har jeg co-founder og CEO for Better Collective. Det er Jesper Søgaard, som sådan lige vil tage hovedlinjerne i regnskabet, som kom ud her til morgen. Og inden jeg overlader ordet helt til dig, Jesper, så selvfølgelig også byde velkommen til jer, der lytter og ser med. Stil endelig nogle spørgsmål i chatten ned til højre, så vil vi forsøge at besvare dem undervejs eller til sidst. Men med det, så vil jeg egentlig lade dig tage scenen, Jesper. Værsgo. Tak skal du have, Rasmus. Og ja, jeg vil egentlig springe direkte på vores Q1-tal, hvor vi har haft et rekordkvartal, og det er på alle parametre, så det vil sige vores omsætning, er rekordhøj med 67 millioner euro, hvilket altså over en halv milliard danske kroner. Høj vækst i forhold til sidste år på 74%, og hvoraf 44% er organisk vækst. Så der har været rigtig stærk momentum i forretningen. På indtjeningen stiger den tilsvarende meget, så vi har en indtjening på over 23 millioner euro, som svarer til 172 millioner danske kroner. Cashflow, der er, fordi vi har haft så stor succes i kvartalet, så vores betalinger er faktisk faldet her i april, så derfor så ser vi cashflow være lidt lavt, men det er så tilsvarende højt for april. Så ikke så meget der. Det er, vores cash conversion ligger på de her tæt på 100%, når vi kigger på hele året. Noget, der også er rigtig positivt, og hvor vi egentlig også synes, det er gået bedre, end hvad vi havde regnet med, det er antallet af nye kunder, vi har leveret til vores samarbejdspartnere. Mere end 360.000 nye kunder, og heraf er mere end halvdelen, og en pæn del højere end halvdelen, det er på de her revenue share aftaler, hvor vi har en omsætningsdeling over spillerens livstid. Så, og det er det, der jo sådan også er en væsentlig vækstdriver fremadrettet. Så vi er super tilfredse med det her kvartal, hvor det er gået rigtig godt. Hvis jeg så skal forklare lidt mere, hvad er det, sådan, der virkelig er gået godt for os, så har vi her et slam dunk i USA, og det er nok en meget fin måde at sige det på, fordi vi har oplevet meget høj vækst i USA, og som jeg før har fortalt her på Usandskabet, så havde vi jo New York, der gik live i januar, samtidig med, at vi i slutningen af januar også lavede et mediepartnerskab med New York Post. Og der har vi bare set en rigtig stærk udvikling, og vi har jo også Super Bowl, der var i februar, vi har haft March Madness i marts måned, og de her ting har bidraget til rigtig god udvikling i USA med en omsætning på 31 millioner euro, eller ja, 230 millioner danske kroner. Noget vi så, hvis man kigger på vores forretning uden for USA, som jo har høj grad af revenue share, og vi er afhængige af sportsresultaterne, generelle performance hos bookmakerne, der har vi set en lav margin, altså det vil sige, resultater har mere været i spillerens favør, og der har også været noget med bonustilbud hos operatørerne, der har været sådan ret aggressiv med, hvor meget de har promoveret, så derfor har vi set en lav sportsmargin, i hvert fald noget lavere, end hvad vi har set tidligere, som så rammer vores globale forretning. Så i princippet, jamen, havde det været mere eller normalt, jamen, så havde vi faktisk haft en endnu bedre performance. Så har vi købt Canada Sports Betting, fordi staten Ontario, som den første i Canada, regulerede online sports betting her per 4. april. Og det startede godt for os. Vi har købt et site, som har meget trafik og også stærke Google rankings i det marked, og udviklingen har været, som vi havde forventet og håbet på, så det er vi godt tilfredse med. Så er der jo meget fart på i Better Collective, og det har der været i nogle år, og vi er nu nået til et punkt, hvor vi synes, det er behov for, at vi ændrer på vores ledelsesstruktur, så vi har faktisk udvidet vores etableret en gruppeledelse, hvor vi nu er 13, der sidder i gruppeledelsen og dækker simpelthen hele vores forretning, og nu har perspektiver for hele forretningen, som også skal gå ind og tage ansvar i gruppeledelsen, og ikke blot deres sådan egen linje.
Det er jeg utrolig glad for, at vi har fået lavet den ændring, og også i den forbindelse tiltrukket stærke profiler til virksomheden. Så vi er klar til næste vækstskridt med den ændring. Og så er det jo på den kedelige front, det var faktisk samme dag, som vi sidst annoncerede en rapport, så da det var vores helårsrapport for 2021. Det var den dag, hvor Rusland også invaderede Ukraine. Og det er jo i sig selv en meget, meget tragisk begivenhed, i særdeleshed for den ukrainske befolkning. Men vi har også, at vi har en lille eksponering, hvor vi på nogle af vores hjemmesider, hvor der er lidt russisk trafik, som vi har, hvor vi har valgt at suspendere samarbejdet, og dermed på årsbasis mister 1-2 millioner euro i omsætning. Så det er ikke noget stort impact, og særligt i forhold til de personlige skæbner, jamen så det er ikke noget, jeg vil snakke om, men vi vil bare nævne, at der har været en mindre effekt af det. Hvis vi kigger, hvad der er sket efter kvartalet, jamen så april måned, der har vi nået 19 millioner euro i omsætning. Det er, som vi havde forventet. Vi går ind her i Q2, så på grund af amerikansk sport ikke sådan sæsonmæssigt ikke er så aktivt der, så er det selvfølgelig noget, der vil dæmpe vores amerikanske forretning. Vi har også vores e-sporter, og særligt FUTBIN opkøbet, som vi lige har annonceret, som jeg nok skal komme tilbage til. Der har vi også noget mere sæson, så der er højsæson deromkring udgivelsen af det næste FIFA-spil, som kommer til september, så derfor er der også lavere aktivitet i andet kvartal. Så derfor, andet kvartal bliver sådan vores lavsæsonskvartal, og så bliver det lidt bedre i Q3, og så bliver det så højsæson med Q4 og igen med Q1. Så det er sådan naturen i vores forretning. Og så har vi som sagt eksekveret det her store opkøb af FUTBIN, og det tror jeg lige, jeg vil gå videre med på de kommende slides. Så det er det næststørste opkøb, vi nogensinde har lavet. Vi betaler op til 105 millioner euro. Der er en earn-out over de kommende 2 år for stifterne, som er med i den periode, og hvor det så kræver en vis vækst og udvikling i forretning for at kunne udløse den sidste del af betalingen. Vi har også købt aktiverne her, så det er ikke aktierne i et selskab, vi har simpelthen købt aktiverne, som giver os en afskrivningsret i forhold til skatten her, som derfor kan også kan man sige, gøre det mere attraktivt for os at købe aktiver. Der er ingen tvivl om, at vi her får et helt enormt brand og community. Vi taler 50 millioner månedlige besøg til sitet, og i deres app, så har de 3 millioner daglige brugere, så det er virkelig store tal. Og hele e-sportsdelen, jamen den vokser altså med forventeligt 22% fra 2022 til 2030. Så det er et område, hvor der er høj vækst, og hvor vi er utrolig glade for nu at have en meget stærk eksponering og faktisk et markedslederskab inden for de her community og mediesites sammen med HLCV og DOS2, som vi også ejer. Med købet får vi også lidt mere diversificering i vores forretning, fordi det primært er salg af reklamer via det, der hedder programmatic ad selling, og så er det også abonnementsforretning i appen. Hvis vi kigger nærmere på vores vertikaler her med e-soccer og CSGO, som er Counter-Strike, for FUTBIN, det er som nævnt, det er simpelthen det førende FIFA-brand, altså community-brand, og så er det et super godt produkt, som er årsagen til, at det er så brugt. Altså det er simpelthen, når du skal lave din lineup, du skal assesse spillernes værdi, så er der ikke noget bedre tool, end det FUTBIN har skabt. Så der er meget høj loyalitet til sitet. Og så har de den her abonnementsforretning, jeg fortalte om. Det er sådan en mere nyudviklet forretning, men hvor der er høj vækst, og hvor vi ser en masse muligheder for at bygge på. Så det er et meget, meget spændende og stort aktiv, vi har købt der. Hvis vi ser på CSGO, jamen så har jeg før talt om HLTV, og det her det bygger på sin meget stærke position i Counter-Strike, som det førende medie ejer i verdensranglisten, og brugerne har generelt meget, meget høj tillid til det site.
Der følte også nogle lokale seismer, da vi købte HLS ved DOS 2-netværket, som er stort i Danmark, har lavet samarbejde med TV2, fordi faktisk står for man kan sige, den førende nationale Counter-Strike-liga i Danmark. Og vi har også rullet DOS 2 ud i Brasilien for nylig. Og der synes jeg, det er værd at bemærke, at jeg taler til styrken af det brand af HLCV, det er, at vi i løbet af 2 dage efter vi havde lanceret, jamen, så havde vi 23.000 followers på vores Twitter-konto i Brasilien til det brasilianske site. Så det er virkelig noget, der bliver bemærket, når vi laver nogle nye initiativer. Hvis vi så går til USA, og jeg har jo allerede talt lidt om det, men altså vi har en væsentlig nyhed med vores samarbejde med New York Post. Det synes vi er en vigtig milepæl, at så stor etableret et medie i USA gerne vil samarbejde med os og tror på den værdi, vi kan tilføre til dem. Det er vi meget stolte af. Og hvis vi kigger på, hvordan staterne de udruller, jamen, så har vi nu adgang til ca. 125 millioner amerikanere, og i de kommende i år og næste år forventer vi, at der yderligere kan komme 66 millioner amerikanere til i stater, som vil lovgive om online sportsbetting. Så stadig det her spændende vækstpotentiale stat for stat, lige så vel som vi ser i New Jersey og Pennsylvania, som er de ældste stater, altså dem der regulerede tilbage i 2018, Der ser vi stadig ved vækst, så vi er i en tidlig og spændende og højvækstfase af det amerikanske marked. Og så lige hurtigt, altså Ontario, som vi ser her, det er 15 millioner mennesker, vi nu kan ramme der i Canada. Ja, så bare lige sådan en lynhurtig opsummering. Rekordkvartal på alle parametre og ved at fremhæve den her omsætning på over en halv milliard danske kroner. Det er også noget af en milepæl, synes jeg selv personligt. Og vores amerikanske forretning, der udgør en meget stor del af omsætningen. Vi er kommet i gang i Canada, og så har vi lavet det her spændende opkøb af Fortben. Så det var lige en hurtig gennemgang, og Rasmus, så kan det være, der er lidt spørgsmål også. Det er meget fint, Jesper. Tusind tak for det. Jamen, der er kommet lidt her, og du har egentlig svaret sådan lidt indirekte på nogle af dem. Vi kan måske lige tage dem sådan ordnet. Den her med, om det udelukkende er åbning af nye stater, der driver væksten i USA. Og der sagde du faktisk i gennemgangen her også, at der var nogle af staterne tilbage fra, var det 18 og lignende, ikke, Pennsylvania, som stadigvæk leverer pæn vækst til den samlede butik. Det er korrekt. Altså den dynamik, vi ser, det er, at den første måned, det går live, så er der jo den her sådan ekstraordinære store efterspørgsel, fordi der er en hel masse, der bare går og venter på, at det sker, og de springer på med det samme. Vi har sågar haft stater, hvor der har været tilladelse til, at du må begynde at registrere kunder, altså i månederne op til, men de måtte først spille, når lovgivningen så gik live. Så det vil sige, du havde simpelthen virkelig en ketchup-effekt den første måned, og det er klart, altså Når vi så kommer sådan et år senere til lige præcis den måned, at der kan vi ikke helt holde det tempo. Men når vi så passerer over den sådan, ophobede efterspørgsel og kommer ind i mere normal leje, så vokser det egentlig ganske fint. Og netop med eksempel fra New Jersey og Pennsylvania, der stadig udvikler sig så godt for os. Og så var der et spørgsmål også lidt omkring, hvor lang tid I vurderer væksten i USA kan fortsætte. Du havde her, jeg tror det var slide 4 her, hvor du i hvert fald havde lidt omkring e-sport med de predictions, der er der. Er det lidt det samme også på betting-siden, eller hvad er din fornemmelse der? Jamen altså, i USA forventer vi også frem til 2030, og det er jo sådan branchetal. Men ja. Der forventes også en høj vækst. Jamen, jeg mener, at det er noget i stil med en 15% årlig vækst, hvis ikke højere, men i hvert fald mere en tocifret vækst frem mod 2030 i det amerikanske marked også. Meget fint. Og i forbindelse med de her opkøb, der er en, der spørger dels om lidt omkring, hvor gældsatte I er sådan efter de seneste opkøb, og hvad er jeres rammer sådan overordnet? Ja, så vi er vi har et mål om at være under 3 gange EBITDA i vores gældsætning. Og med opkøbet af Fortben her, så er vi godt over 2, så man kan sige på den måde har vi ikke
en hel masse plads. Vi har så en profil, vi er utrolig cash-genererende, altså, så vi får nedbragt vores gæld ret hurtigt, og i takt med vores EBITDA også vokser, så øges vores gældskapacitet også. Så det er sådan et element af, så skal vi lige fordøje lidt, men allerede efter 6 måneder, så er vi faktisk i en position, hvor så kan vi godt købe noget nyt, og der er også potentiel mulighed for sådan på den korte bane at måske gå lidt over de 3, hvis vi vurderer, at der er den rigtige mulighed. Og så er der mere, hvis vi tænker sådan en helt transformativ opkøb, jamen altså, så er der også andre gældsmarkeder. Vi har bare gæld via banken til meget attraktiv renteniveau, men der findes også obligationsudstedelse, som også er en mulighed for os med den størrelse, vi har fået. Så vi har egentlig ret meget handlefrihed stadigvæk, men det er selvfølgelig en balance af, at vi ikke ønsker at gældsætte os for hårdt, men kvæg vores cashflow, jamen så kan vi ret hurtigt nedbringe gæld og igen bringe os i en position med mange muligheder. Så det lyder ikke sådan umiddelbart, som om det i hvert fald er det finansielle, der skulle begrænse jer i sådan på opkøbssiden. Er der nogle andre ting, du nogle gange sådan kan være bekymret for der? Kan I sådan ledelsesmæssigt, kan I, altså den vækst der, det kræver jo en del af en organisation, og jeg kan også se, jeg tror sådan det seneste års tid er I vel blevet sådan en 60-70% flere ansatte og sådan nogle ting, ikke? Men altså, ja, er der nogle begrænsninger nogle steder, der sådan, ja? Jamen, det er klart, det kræver noget at integrere de her virksomheder, og vi gør det også forskelligt, afhængig af, hvad det er for nogle organisationer, vi køber. Action Network fortsætter meget deres egen. De havde en organisation på 100 mand, og med en CEO og et meget senior ledelsesteam. Altså, der lader vi det meget køre videre, og så høster vi synergier, hvor der så er andre typer opkøb, vi integrerer i højere grad. Men det er jo faktisk en del af den her udvidelse af ledelsen, vores group management, som også hænger sammen med det, at vi sikrer, at vi hele tiden har tilstrækkelig ledelseskapacitet til at håndtere den vækst, vi oplever. Så det er noget, vi er ret bevidste omkring, og også i forhold til rekruttering, altså gå ud og ansætter meget, meget erfarne og senior profiler, som kan gå ind og virkelig løfte noget og hjælpe os med at håndtere væksten. Godt. Der var sådan lidt et uddybende spørgsmål i forhold til de her opkøb, vi laver sådan inden for e-sport. Der er en, der spørger her, om det er et stort bettingmarked på e-sport, eller er det mere den trafik, der er der gør, at I køber ind? Og du var lidt inde på det med, at revenue stream var i høj grad fra annoncer og reklamer og lignende, ikke? Som måske sidst nævnte. Jamen, der er, det er en blanding, fordi HLTV er et site, hvor der egentlig historisk har været monetiseret via reklamer, altså simpelthen bannerreklamer primært for bookmaker, hvor Fodbin er lidt anderledes. Det er mere sådan det helt bredt reklamesalg, der foregår der. Og vi ser både, at vi kan have en synergi ved at tilføre affiliate marketing, som vi jo kommer fra på nogle af de her sites, men det handler også om, at vi gerne vil diversificere vores forretning. Så der er også noget om det, som der bliver spurgt til med, at jamen, vi køber meget store trafikmængder fra et loyalt publikum, som bruger meget tid på siden, fordi det er et rigtigt brand. Og det er ved, at vi får så stor skala med altså en gruppe brugere, som vi kan segmentere ret klart, jamen det gør faktisk, at reklame, salgspotentialet på reklamer, det bliver større, fordi vi simpelthen har så kritisk masse på størrelsen. Super. Der er sådan lidt overordnet spørgsmål, sådan, hvilke problemer du ser for branchen. Der er en, der siger det her omkring lidt med ESG-issues. Kan det være svært at for eksempel få de institutionelle investorer ind? Kan gaming sådan være det nye tobak? Men jeg ved ikke, man kan sige, den her, hvor I ligesom går ud og bliver lidt bredere med e-sport, hvor der måske er et andet syn på det end betting, jeg ved ikke, om det også kan hjælpe lidt på det syn måske også. Jo, men altså vi der er jo ingen tvivl om, vi sådan i de senere år bevæger os i retning af mere en medieprofil, og vi benævner jo også os selv som en sportsbetting mediegruppe.
Og det hænger dels sammen med, hvor vi ser nogle store muligheder. Det hænger også sammen med, at der er en ESG-udfordring inden for betting. Altså, at vi kan da godt mærke, at der er investorer, der ikke kan investere i vores virksomhed. Og det er på trods af, at vi jo ikke, altså vi er ikke en spiloperatør. Vi er i bund og grund en underleverandør. Så det er en del af det, men vi ser samtidig også bare en stor mulighed i at gøre vores spilleplade større som virksomhed. Men der er ingen tvivl om, at aktier, der er direkte eksponeret til online sports betting og iGaming, jamen, der er en lang række investorer, der ikke kan investere der. Godt. Der var også et spørgsmål her lidt på det her med sports win margin, som havde været lidt lave i den seneste periode. Der er en, der spørger, om det sådan er, altså, har der været nogle forskellige ting, der har gjort, at det er sådan en midlertidig effekt, eller er det mere en generel ændring måske til et lavere niveau? Jamen, vi har faktisk justeret vores forecast baseret på, at vi nu tre kvartaler i streg har oplevet sådan en faldende sportsmargin. Det vi ser i Q1, det tror vi dog ikke er sådan det blivende niveau, men vi har justeret det lidt ned i vores forecast, og vores finansielle mål for året og forecast, jamen det reflekterer det. Så de tal vi ud, jamen der har vi ligesom taget det ind, lige så vel som det her, jeg omtalte med Rusland, at vi på grund af den situation har sagt farvel til 1-2 millioner euro. Jamen det er også bagt ind i den guidance, vi er kommet med. Ja, og det bringer faktisk videre, for der er en, der spørger lidt om det samme. Det er det her med, om man ligesom frem kan forecaste på den her udvikling i sports win margins, og hvordan, eller er det mere tilfældigt fra sæson til sæson? Men i det, at I går ind måske og justerer jeres egen forventninger, så går I jo også ind og har en holdning til det, eller går ind og prøver at lave et forecast, ikke? Jamen det gør godt. Vi har en holdning til det. Der er jo selvfølgelig et ret væsentligt element i det, som handler om, hvad bliver sportsresultaterne? Og det er der ikke, altså, ja, kunne jeg forudsige det, så kunne det være, at jeg bare selv skulle spille og koncentrere mig om det. Og der, så det er der jo ikke nogen, der rigtig kan forudsige. Og derfor kan du have en periode, hvor sportsresultaterne, jamen, de er mere favorable for spillerne, og du kan også have en periode, hvor de er mere favorable for bookmakerne. Så derfor er det, altså, vi har nogle forventninger. Det vi ved med sikkerhed, det er, at vi rammer ikke. Altså, vi kommer ikke til at ramme plet med de forventninger. De kan ramme lidt under, de kan ramme lidt over. Over sådan det lange sigte, jamen så skulle det gerne være nogenlunde, som vi forventer. Men på den korte bane, der vil der simpelthen være udsving, fordi der er ingen, der her over, hvordan sportskampen ender. Der er også en, der spørger lidt omkring altså potentiale for publishing revenue ved FUTBIN opkøbet i fremtiden. Kan du sætte lidt ord på det også? Jamen det er altså sådan rent rapporteringsmæssigt, jamen så er FUTBIN, det ryger i vores publishing segment. Så det er al den omsætning, vi har, det er publishing. Og det handler om, at der er ikke nogen direkte omkostninger til trafikken til FUTBIN. Det er rent organisk. Altså, det vil sige, folk går derind direkte ved at skrive fotbind.com eller åbner appen. Så vi har ikke nogen direkte omkostninger med det, og derfor så lander det i vores publishing segment. Okay, godt lige at få det afklaret. Så altså, hvis man sådan kigger på det, Jesper, I har været rigtig gode til sådan at positionere sig de steder, hvor der sker noget. Man kan se liberalisering i USA og Canada og lignende. Kan du sådan lige give en kort status på, hvad der ellers sker i verden i øjeblikket, sådan fra jeres stol af, hvad I kan se i hvert fald? Jamen altså, vi generelt har vi også meget fokus på Latinamerika og udviklingen der. Det er også et marked, der er i den tidlige fase. På sin vis kan man sammenligne ret meget med udviklingen i USA og Canada. Brasilien er der det klart største marked, som også har lovgivning på vej. Og der har vi positioneret os stærkt og fortsat, ja, har meget kig på det marked for at sikre, at vi har den bedst mulige position. Så det er et af de steder, man skal holde lidt øje med i hvert fald, lyder det til. Bestemt. Ja. Ja, jeg kan se, at vedkommende har korrigeret sit spørgsmål her i forhold til FUTBIN. Det var det her med CPA-revenue share i fremtiden. Det var nok mere det, som vedkommende havde i tankerne på den del. Ja, okay. Så at vi går i gang med affiliate marketing på det side.
Ja, det kan sagtens komme, og det tror jeg også, det gør på et tidspunkt, så det er en del af planen med det site. Men i første omgang, så fortsætter vi egentlig bare forretningsmodellen, som den er. Meget fint. Jeg tror, vi er ved at være igennem de fleste spørgsmål, Jesper. Så vi runder så småt af for i dag. Tusind tak for som sædvanlig en spændende gennemgang her, og dejligt at få en update på, hvordan det går de forskellige steder. Og ja, så kan vi jo se frem til næste præsentation, og så se, om de her vækstrater, de fortsætter her. Nu har du advaret lidt om, at vi går ind i lidt en lav sæson måske i forhold til Q4 og Q1, som I kan se i hvert fald begynder at være de kvartaler, der vægter tungest, ikke? Det er helt rigtigt, men, men på tilsvarende vis glæder jeg mig også meget til 4. kvartal, så det er jo sådan lidt, at der, sådan er det, når der er sæson i forretningen. Det er det. Men tusind tak for i dag, Jesper, i hvert fald, og tusind tak til jer, der lyttede og så med og stillede en masse gode spørgsmål. Ja, selv tak. Tak for det. Tak. Ja.